Hvad så sammen og velkommen til den her video. I dag er jeg tilbage med endnu en ny video, og det bliver endnu en FIFA video i dag. For jeg skrev nemlig opslag i går her på YouTube, om I gerne vil se en video fra turneringen jeg har været til for et par uger siden nu, tror jeg det var, i København. Det var sådan en Hi-Fi klubbens finaleturnering, og ja, den turnering var jeg simpelthen til. Jeg kan i hvert fald sige, at præmien til den turnering der, første præmien, det var en biograf til 30.000 kroner, altså en hjemmebiograf til 30.000 kroner, som man kunne vinde, hvis man blev nummer 1 i turneringen. Der blev streamet 3 af mine kampe. Så jeg tænker bare, at vi simulerer ind til de kampe nu. Jeg har klippet lidt i dem, så det ikke blev alt for langt, og så har jeg redigeret lidt mere i det, så det ikke bare er kampene, der kører. Så jeg håber, I er glade for, at jeg har redigeret en lille smule i kampene, men heller ikke for meget alligevel. Så jeg håber virkelig, virkelig, I nyder den her video her. Og hvis I godt kunne tænke jer at se flere slags de her videoer her, hvor jeg er til FIFA-turneringer for eksempel, så husk at smide en like på den her video her. Kommenter det meget gerne nede i kommentarfeltet, at I gerne vil se flere. Så glem ikke at abonnere til min kanal her mod den røde knap. Vi nærmer os nemlig de 20.000 subscribers, så det kunne være fantastisk, hvis vi kunne ramme 20.000 snart. Det er i hvert fald til et kæmpe, kæmpe, kæmpe pris på. Så skal vi bare smutte ind til videoen nu. Jeg håber, I nyder den. Her kommer den. Velkommen tilbage her igen. Nå, Kurland. Ja. Så er det endnu en prospiller, vi skal have på scenen her. Lukas Krøl fra AGF Esbogen. Kan jeg afsløre, er næste mand på streamen. I kan se her, det er Andreas Sandholm, han skal op imod. For mig et ubeskrevet blad. Ja, samme her. Så det er vel ja, helt klart en hvad hedder det, favoritværdighed. Lukas, han må tage på sin kappe. Ja, jeg talte lige med ham mellem gruppespil og knockout der. Han sagde, at han kan spille så godt i gruppespillet Krøl. Så han sagde med et glimt i øjet, at nu kommer klassen kommer i knockout. Ja, det bliver spændende at se. Det er altså Frankrig mod Frankrig, vi skal se her. En stor forskel, ja. Og en, som også gør os finalen endnu mere spændende, og der er endnu mere på spil. Ja, der er virkelig. Det bliver rigtig, rigtig interessant. Ja. Krøl, der kommer fremragende spillet af Lukas, og syg! Kante. Ja, det er den forkerte mand, der får den chance. Ja, det var en dårlig ind her side der. Ja, vent på, der kommer nogen ind foran. God dragback. Dragback, ja. Ja, godt fundet. Nej! Ej! Den går altså ind. En heldig. Meget heldig, og god jubelscene fra Andreas. Ja. Ja. Der er altså også en, der coacher ham, kan vi se, på playercam. En afslutning, der nok ikke er gået i mål, hvis den ikke var blevet rettet af. Det må man sige ja til, nej. Og efter Krøl fik en god start med en god chance. Vel, det vi kan ønske os i forhold til, hvis man er neutral, så skal vi se, og der kommer udligning allerede. Høj klasse af Lukas, der scorer på kickoff. Ja. Kylian Mbappé lægger den sikkert ind. Skuffet Andreas. Ja, og måske ikke lige klar for kickoffen af der. Hvor Krøl også bare hurtigt går op og lægger pas på, og så bliver han forstået weak foot, ikke? Og Mbappé har også lidt mere fart, men jeg vil sige, at Griezmann, man opfatter ham ikke som en langsom spiller. Nej, synes jeg. Nu skal vi se. Apropos Griezmann. Og der kommer den 2-1. Ja. Der kommer den. Der var heldigt, hvor Krøl siger, heldigvis havde en mand ekstra til lige at tage riposten efter en knap så god afslutning for Griezmann. Andreas, der nok lige skifter sang på mobilen. Så der har bestemt været pro-spiller med i turnalen. Og så siger jeg, der kommer den altså, Pogba. Fremragende lagt det. Ind i og nødvendig. Andreas. Bruger også den grad behøver den ikke, at den skulle blive rettet af. Men jeg synes, det er afsluttet. Det ændrede hans spil lige at skifte sang. Ser vi et nede frispark for Krøl af. Kort til Varane. Nok to mænd, der hopper over måske. Han har aldrig hurtigt til Griezmann. Her er den. Griezmanns venstre ben svigter altså ikke i den situation. Det er måske der, hvor man har håbet for en Lloris til at score, eller til at redde den der. Det var alligevel en forholdsvis spidsvinkel, men hvor til for Krøl af var det heldigt, at det var Griezmann, som fik den til venstre fod. Stemningen er god mellem de to AGF-holdkammerater. Godt kom igen af Krøl. Også rutineret at lave den kombination der. Holde på den og få måske nogle indkast, og så han trækker lidt tempo ned og ikke giver nogen chancer væk. Helt klart. Og alle tiders mulighed nu for Krøl, og der er den fremragende sparket ind. Kingsley Coman. Ja. Det er godt fat ind med Kurland. Der fik Jonas skaden grud igen efter en dårlig afslutning. Ja, i situationen før, men det der, det er høj klasse af Coman, Bayern-spilleren. Og så bliver der fløjtet af. Jeg vil sige, det er stadigvæk meget åbent, når vi er i sådan en game mode, så kan ske. Ja, alt kan ske, helt klart, helt klart. Og de to spillere takker for en god kamp. Det var, det var en underholdende kvartfinal. Ja. De kræver tilbage. Nå, nu har vi de to spillere i fokus, Kurland. Niels Larsen og Lukas Krøl. Anden semifinale. AGF mod Sørby Esbjerg.
Yes, og en 4-3-2 mod en 4-2-3-1. Ja. Det er også et godt hold, Belgien har. Det gode offensivspiller, vi ikke har set lige på streaming nu, men også en C. Så jeg vil sige Dembélé og Witzel, ja, også det, det er solidt, og faktisk også nogle fine backs, synes jeg. Og jeg vil jo, jeg vil jo sige, Meunier, han er... Ja. Mangler måske lidt pace, men han er en fremragende højreback ellers. Ja. Ham har jeg virkelig brugt meget i foot, ja, det der footmask-kår. Ja. Det brugte jeg meget på en defensiv midt i starten. Mm. Så det bliver meget på det, de marginalene, der måske. Redning, ja, tror jeg. Redning, jeg tror, der skal mere til at overlæse ham. En god målmand i det her spil også. Det er. Der er frispark, er der ikke det? Nej. Nej. Der bliver prøvet bare ud i tilskuerne. Jeg kunne godt diskutere den der. Det ligner lidt et benspænd, men dommeren han havde solbriller på og så den ikke. Placererne herude, hvad det koncept går ud på. Men dem, der... Oh, ja, skal vi se her! Fantastisk redning af Lloris. Godt indlæg ellers. Ja. Lukaku. Det lå lige til hans priskompetence. Godt. Det er nogle drenge, I kan se ude foran, som måske kender mig også, hvis jeg ser på stream. Det er... Vi er i hvert fald, det er Klaas Hansen og Krøjs og... Se her, jo, snært forbi Martial. Der er ja, altså, afsted, Mbappé. Maton kan ikke rigtig finde med. Men han mangler nogen i forhånd. Aflevering. Han skulle nok ikke have afsluttet der. Fremragende aflevering. Nej, han skulle nok ikke have afsluttet i første omgang der. Det er svære afslutninger, på måde. Og frispark. Ja, det vil jeg også sige. Vitsel. Sådan hurtigt. Så er spørgsmålet, hvad... Det er meget sjældent, vi ser folk tage chancen direkte på frispark. Ja, men den er ikke konsistent til at vide det. Ui, men det var ikke lavet. Og stor jubel i salen. Fantastisk mål her, Griezmann. Ja, det... En dragback, der sætter Larsen. Ja, teknisk og en skudfinde også, ikke? Ej, det er høj klasse af Lukas. Og teknisk finesse, og det er godt spillet. Og driven. Den svigter meget sjældent. Ja, over i lange hjørne. Godt afsluttet. Godt lavet. Når han har så meget sættelyd efter at slået så store navn ud. Nu skal vi se. Nej. Stiger sig ind. Nej, okay. Kevin De Bruyne. Det. Og 1-1. Hele på Belgiens side. Ja, det må man sige. Det er sådan en, han væves over Lukas. Ja. Som han også gør. Vi kan se i billedet. Ja, det... Det var svært at simpelthen gik ind og lege, men lige hattede af, og så ind i stolpen og så ind. Det, ja. Det er sådan en, hvor man gerne kunne smide en controller, hvis du har det. Og så slut før det, at vi kommer forlænget spilletid. Så skal vi have den første gang forlænget spilletid i dag, ja. Det er også forhold til ret svært nok. Det har været en meget tæt kamp, hvor to spillere, der er meget jævnbyrdige. Så er han stukket der. Der kan være sgu lidt alene. Rasko, han er helt frisk. Det er godt lavet. Nej, sindssygt. Nej, der er den. Der er den. Ja. Simpelthen. Det er altså fremragende opspil af Niels Larsen i situationen her. Det var lige før Lukaku gik ind foran, og han blokerede den. Det... Altså 10 minutter tilbage, så den er absolut ikke afgjort endnu. Nej, jeg ved ikke. Og vi så også Krøns formation. Han satte sig alt nu. Mister bolden der. God bold måske til Sebastian Maier. Det var en fin aflevering. Der var en blæser. Sæt på Batshuayi kunne løbe den op. Fint spiller Krøl. Så er det altså nu. Mann er derinde. Det er godt spillet det der. Det var det måske til venstre ben. Bliver det en aflevering det der? Det tror jeg. Nej. 2-2. Han gør det. Kingsley Coman udligner. Det var en afslutning, der blev til en aflevering, og så blev det til en aflevering mere, og så er mål. Det... To besynderlige mål, vi har fået i den forlængede spilletid, men godt hættet ind af Coman. Ja, holder lige hovedet koldt ved også, fordi han måske er frustreret over, at afslutningen bliver dårlig, men formår alligevel lige at få fastholdt overblikket og finder en Coman ind foran. Nu spørger jeg, om man lyster at gå op og tage en chance, eller man... Ja, man kan jo sige, at straffesparkskonkurrence er oftest 50-50, hvor vi vurderer, ikke? Men det er måske den
mental fordel til Krølev, der kommer tilbage i kampen. Ja. Så gør det altid lige, at han er lidt mere fresh-minded, mens at... Og måske Lars også have en ekstra lyst til for faktisk at afgøre den nu. Det kan du måske også se her. God vending. Der er frispark der. Ja, og det er lige ud af feltet. Så ja, det er nu næver Nora, som kommer i spil. Han tager den hurtigt. I overtiden af den forlængede spilletid. Thomas LeMar. Det er godt sat ind, det der, Daniel Kurland. Det er god ballbowl, der er lige overrasker. Sikke et venstreben, der lyner der. Slangehug ned i det lange hjørne. Og et utroligt godt flot comeback af Krøl. Fuldstændig. Han vinder kampen på 5 minutter kun. Og Niels Larsen ser også skuffet ud her. Det er forståeligt. Ja. Han øjnede finalepladsen, og nu skal der satses for hans vedkommende. Og der bliver fløjtet af der. Ja. Og Lukas booker finalepladsen. Fremragende semifinalkamp, vi var vidner til her. Stor ære af kampen har han her, Niels Larsen. Det er forståeligt, hvis han er skuffet her. Ja, det er... Ja, velkommen til, Lukas. Ja, det er helt fint. Noget af en semifinal, vi var vidner til her. Hvordan oplevede du den? Jeg oplevede meget tæt. Jeg synes, det var sgu meget tæt. Men jeg fik skruet til, var det til 1-0? Jeg kom foran. Og så blev det, jeg synes, det blev meget, meget lige her på midten. I midten af kampen. Men jeg synes, jeg havde momentum her til sidst. Og forslaget comebacket i 120. Ja. Hvordan oplevede du der, da Niels Larsen han scorede det her mål i det 110. i anden halvleg? Hvad tænker du der? Åh nej, eller? Jeg tænker bare, det er åndssvagt. Jeg må videre, og Larsen kommer med et råd til at ændre formationen. Jeg tænker, det kan godt lade sig gøre. Der er 10 minutter tilbage. Så det er ja, og på 5 minutter, der vinder du simpelthen kampen. Og en fremragende afslutning af LeMar til sidst, som udløste et stort jubelbrøl i salen. Og som jeg kan afsløre også her i chatten, udløste en masse ja. Ja. Der bliver holdt med dig derude. Det er jeg glad for. Og tillykke med finalepladsen. Tusind tak. Det kan jo være, at vi skal have en snak igen lige om. Det håber jeg. Ja. Så er vi klar, Kurland. Så er der finale. En 4-1, en 4-1-2-1-2 mod 4-2-3-1. To formationer. Især den til venstre, vi har set meget i dag. Ja. Diamanten, det har mest været Mikkel, der har kørt den. Ja, men virkelig til, at Mikkel har været en spiller, som sikkert spillet meget, prækket meget det her game mode derhjemme. Mm. Og fået en god fornemmelse med Tyskland. Så det er måske også overrasket hans modstandere. De måske vurderer, at Tyskland ikke er måske den mest foretrukne. Ja. Og kommer med et taktisk råd, der jo faktisk ender med at vinde kampen fuldstændig. Nu skal vi se her, og får et hjørne. Men det er også forskellige måder, der man coach på. Sidder man helt tiden op af mand, eller siger man noget, når der er brug for det? Skal vi se her? Skal vi få en chance allerede? Marshall. God afleveringsstats, det har han helt absolut sikkert. Absolut, og god boldkontrol. Ja, ser man det her. Den vil lige. Åh, han er god, den. Ej. Manuel Neuer, han har været god på de der... Jeg tror, det meningen var måske at lave et dribbling shot der. Men hvor det bliver en blød, forkølet afslutning, som nemt bliver pareret. Lidt heldigt der. Ja. Så! Og der er den! Ja, der var den 1-0, Anthony Martial. Der var den afslutning, som han lavede. Fortjent nok her efter de første små 30 minutter. Ja, han har siddet på opkøren til videre. Og en intelligent afslutning, hvor han lige bruger... som forholdsspilleren som stolpe til ligesom at genere Neuers udsyn. Og sætter han så lige ned i hjørnet, hvor han ikke kan komme ned, Neuer. Fornem afslutning af Lukas. Og der er mål på 9 ud af 10 af den slags chancer der. Ja, helt sikkert. Får han skal der 2-0. Får han et hurtigt 2-0 mål måske? Det kan godt være. Det er tæt på i hvert fald. Nej, det er interessant redning af Neuer. Nøjer, som har haft nogle gode redninger for Mikkel i dag. Ja. Der måske og se den plads, der er der. Bare lige Øssel kan lave det. Fremragende aflevering! Ej, det er fantastisk mål, det der! Ja. Og et straffe. Brug til at bolle åbning. Sikke en aflevering, og godt bakket ind af Timo Werner. Ja. Kan ikke gøre det, når han i virkeligheden også? Det vil være utrolig godt for mit managerhold, som... stadig savner nogle scoringer fra mine angriber, men jeg er ikke utrolig god. Jeg havde god lidt en blandet runde, den her anden runde af drømmeholdet. Ja. Men ikke. Skal vi se med det samme her måske? En modsvar måske på Krøl. Ja. Igen den der L1-firkant, den bliver ikke helt farlig, vel? Nej, ikke lige der. Det skal være mere ved baglinjen, eller sådan tæt, nærmest tæt på målet, for ligesom målmanden ikke kan hurtigt reagere. Ja. Fordi der går bolden for langsom, så den ligesom, kan komme over bagerst. Helt slut, altså det må han jo også have, altså han har slået to store spillere ud
allerede i den her turnering. Ja, der er så selvtilliden må jo absolut være i top. Nu får vi en lille tynd frispark. Det er også et farligt sted, det her. Kan jeg måske Krøl få sin egen medicin, som han lavede på Larsen i semifinalen? Han prøver der spark. Nej! Fantastisk mål! Direkte på frispark. Nej, nej, nej. Toni Kroos, ligesom i går. Det er altså et fræk af, han laver en R1, hvor han laver manden i stedet. Det... Høj klasse af Mikkel. Den kom bag på alle, tror jeg. Selvom han havde en på stolpen, en med stolpen, så går alligevel over ham. Det... Sikke et mål. Det er nogle gange det, jeg skal til for at komme foran. Og nu... Har den fuldstændig vendt på hovedet? Fuldstændig. Prøv at se, om vi kan være en smule bedre med bolden. Godt erobret af Krøl der. Han bruger sine kanter lidt mere. Det bliver måske lidt for... Statisk. Centralt. Ja. Det der, det er godt. Så er Griezmann 1-1. Og så har han skudmuligheden, og der er den. Nej, det er den ikke. Uheldigt. Oha. Den er så måske mulighed igen. Nå, Kroeska. Sort uheld for Lukas Krøl. Stolpe ud. Så det er sådan en, den plejer altid at være der. Ja, den er i lang hjørne. Rigtig fint spillet af Lukas. Der er nej. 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 Igen, der er så meget uheld, der vælter over ham. Han laver simpelthen en glidende tackling ind i feltet, som ender med at... Tak. Ja, spænd ben for hans afslutning. Ja, det lugter lidt af en Krøl scoring snart, men... Fastholder bolden. Det er lidt heldigt, ikke? Men... Nej, der er også uheldig Krøl der. Ligner jo ikke. Men de er lidt stærkere. Så er det sidste mulighed. 2 minutter lagt til. Fekir, han er ikke helt hurtig nok. Men god vinding. Skal han i midten? Så nu! Han er med i midten. Og så tør jeg godt at lykønske Mikkel, vinder af HiFi-klubben, Grand Final her i butikken på Boulevarden. Godt spillet af Mikkel, der har haft en fremragende turnering. Det blev simpelthen endestationen for mig, finalen, som I så der, og ja, det er ærgerligt, at i stedet for at kunne få en hjemmebiograf til 30.000 kroner, så får jeg et headset til 2.200 kroner. Så I kan godt se, at der er sådan, der er 27.800 kroners forskel på første og anden pladsens præmien, og det er ret bittert, at det blev nummer 2 der. Ja, anyways, husk at smide et like på den her video her, hvis I kunne lide den, og glem ikke at abonnere på min kanal. I kan også tjekke min Instagram ud. Min Instagram må I meget gerne gå ind og følge, der står min Instagram her, og der er også en link nede i beskrivelsen til den. Så husk at gå ind og følge min Instagram, der kommer snart en masse giveaways inden på min Instagram også. Og som altid, mine andre sociale medier også nede i beskrivelsen, så jeg er ikke andet at sige tusind tak, fordi I smed den her video her. Vi ses næste gang.